du ikke Bob Dylan? Martin. Ja, du er. Ja, Bob Dylan. Så er det lige værd. Det er spændende. Okay. Nu skal I gætte, hvad jeg er, okay? Igen. Det er det eneste, jeg kan, det her. Tog. Ikke kurdesko. Okay, hvad er jeg? Jeg er dyr. Pinko. Jeg er hamster. Og så, okay. Nu laver jeg en lille historie for jer. Det er det hamster går. Så ser jeg den store farlige tog, der kommer. Og jo, det er Bob Dylan. Og så lige pludselig, imens det lille marsvin, nej hamster, går, ikke? Og det store tog kommer. Så siger den en elefant. Skal sådan her. Kom løven. Og så er løven der, ikke? Og har marsvinet. Og tøjet. Og elefanten. Og løven. Og så løven. Og så spiser den der... Jeg tør, den spiser den der løve, ikke? Fordi du så fik tøjet bare sådan en mund, ikke? Sådan... Og så kom tøjet. Nej, løven. Og så var der sådan noget cirkus lige pludselig. Og sådan ude i ørken. Og sådan en slange. Sagde det så ikke? Ej, du ligner en kage. Og så var der en kage. Hvad siger en kage? Kagen siger sådan her. Og den der kage, den hedder faktisk Kurt. Som siger Kurt. Kurt Kage. Hed den. Kurts kagekilling. Det eneste, den kunne sige, ikke? Det var sådan her. Og så kom der en kylling. Det siger. Og jeg kan ikke huske handlingen. Og så stopper det.